Halløjsa, folks. Hvad hedder det? Nu er Ærø-turen overstået, og brylluppet er overstået. Og det betyder jo lige pludselig, at så er der money in the bank igen jo. Så jeg skal i gang med at renovere vores dække. Det er det her gamle dække her, der skal væk. Og det er noget værd af lort, skal I bare se. Det er ikke så godt mere. Så der skal jeg i gang med at renovere det. Og der har jeg været ude faktisk at købe en masse træ. Og det skal jeg så bruge til at renovere det her. Men jeg skal lige have fjernet det gamle dække først. Så jeg håber, I vil følge med på et lille eventyr her jo. Ja, det bliver godt. Så skal det egentlig bare lige rives. Det er jo fjernet nu, kan man sige. Så det var meget svedigt. Og jeg beklager, at I må opleve mig på denne her måde. Så svedig og så ulækker. Men sådan er det i handyman-livet. DIY for life. Nå, men lad os lige kigge på det. Jeg er som sagt i gang med lige at rive det en gang, og herover dagens held dur ikke uden drikke, men jeg skal i hvert fald have noget at drikke i den her varme her, men det er sådan det er nu, og så kan jeg lige prøve at køre den her om en gang. Herom der har vi lige alt træet, og selvfølgelig skal man huske sit store vaterpas, det er vigtigt, så det bliver lige, men alt træet. Og så skal jeg jo egentlig bare i gang med at bygge det herover. Og der er jo også alt rigeligt af værktøj, og jeg har godt nok en kapgæringssav om, men jeg gider simpelthen ikke slæve den om, fordi den er skruet fast, og jeg gider heller ikke rende frem og tilbage. Så jeg har sat to bukke op, og så så tager jeg det på de bukke der. Så de er der. Så ligger det deroppe på. Så det skal nok blive godt, men nu vil jeg lige blive færdig med at rive. Og så vender jeg tilbage. Altså nu det. Hvis jeg ikke er fuldstændig druknet i sved. Husk at det er møghamrende vigtigt med sådan en fætter her. Og har man nogle forskellige størrelser. Så vil det være altid at bruge dem til hvad hedder det, til sådan noget her, fordi det er mega vigtigt at man sørger for at hele grunden er jævn. Så for eksempel hvis jeg nu måler hernede, jeg ved ikke lige om man kan se det ordentligt, men jeg har i hvert fald sørget for at gøre grunden jævn. Det er helt perfekt, men jeg skal snart have badevinger på. Men i hvert fald så sørg for, at grunden den er jævn, og så så køb noget ordentligt træ, der ikke er helt skævt. Det er de to ting, og så skruer, der har jeg så valgt at købe rustfri. Men giv det en tommel op, hvis I kan lide den her video her. Og så er vi jo langt fra færdige, men I kan jo lige pause videoen, lige minimere skærmbilledet en gang, tryk på abonner-knappen, og så, tror vi er oppe på 24 nu, så woo, det er for lækkert. Så fik vi lige lavet bunden af det, og den skal jeg selvfølgelig lige have 100% i vatter også, men det er egentlig bare sat sammen og så nogle skruer for enderne. Og så kommer der sådan nogle dækbrædder på, så det bliver lidt pænt til sidst. Så er jeg gået i gang med at lægge brædder her.
et rigtig godt fif er, og hvad hedder det, pakke flere skruer op, hvis man ved, man skal bruge flere, fordi så skal man ikke gå så langt med dem, medmindre man selvfølgelig har en lomme, hvor man kan have skruer i. Det kan man også godt gøre. Men hvad hedder det? Det er egentlig bare at... Altså nogen, de foretrækker at lave mellemrum imellem. Det gør jeg ikke. Jeg skruer dem bare i, som det er. Men der er mange, der siger, at man skal lave lidt mellemrum imellem, og det kan man også godt. Men min erfaring er, med rigtig mange af de her trykimprænede brædder, at de trækker sig sammen. Simpelthen fordi, at de er lidt fugtige, når man køber dem. Ja, så jeg lægger dem helt op til hinanden med ja, et par millimeters mellemrum kun. Og så trækker de sig lidt sammen, og så får man sådan en meget pæn mellemrum imellem. Så er der lige et lille råd her. Jeg ved ikke, om man kan se det. Men træet, når du bruger det, det skal faktisk smile til dig. Det skal ikke se sur ud. Og det betyder sådan set bare, at årene går den her vej, så det smiler til dig. Det er lige sådan en lille fif. Fordi træet, når det tørrer, så vil det gerne pukke op af. Men ved du har skruet det nedad, så bliver det helt lige. Det vil selvfølgelig altid give sig en lille smule. Men det skal smile. Smile. Så tager jeg simpelthen bare og måler efter det første bræt, jeg lavet. Og der har jeg den her. Ud fra Harald Nyborg. Og den lægger jeg så på, og så passer det. Og det gør jeg på den næste også. Så laver jeg en 2-3 brædder ad gangen. Lige husk at tjekke efter, om de smiler. Gør det ikke, så vender man det om. Og når man saver det, så er det fedt nok, at man lægger det med det samme, så det smiler opad, fordi så kommer den her sav, den grimme side der, hvor man saver, den kommer nedad, så man ikke kan se den. Og så tager jeg egentlig bare den her. Og lægger den på. Slår en streg. Så tager jeg saven. Og så saver jeg det. Så er jeg nået herop til grantræet. Og der har jeg simpelthen forstærket med nogle ekstra stykker. Jeg plejer alt for pustet her. Det er fandme hårdt. Og det er mame varmt. Det her, det er sådan, man ser ud. Selvom man går i skyggen. Når man hedder mig. Men det er sådan, det bliver. Og så kommer der til at gå en firkant. Så træet kommer til at gå hertil. Og så rundt, og så det bliver sådan en firkant rundt om der. Så det skal nok blive godt. Så tænker jeg da bare lige, at lige vil sige skål. Og så lige tage med hen en gang her. Jeg rusker det lige lidt her, sådan er det. Man lever mange gange mellem jo. Nå, jamen, der mangler selvfølgelig stadigvæk lige ender hele vejen rundt, selvom det egentlig er pænt nok, som det er der. Men man kan selvfølgelig se hernede for enden, hvordan det ser ud. Det blev sådan her over ved grantræet. Det er cirka lige langt rundt om. Det er lidt svært, lige 100% at gøre det. Men det blev skide godt. Og så kan grantaget også få lov lige at blive lidt tykt igen. Vi havde lidt problemer med før, der sad det lidt i spænd. Så man kunne se grunden til, at det var flækket, det var fordi, den havde trukket det med op. Det var en ordentlig omgang i den her varme her. Men når man har saltaflejringer på undertrøjen, så ved man, at man har gjort det godt. Men det er blevet skide godt. Og hvad hedder det?
Det håber jeg også, at I synes, at I kan se. I kender rutinen. Subscribe. Like, hvis I tænker, at det bare var spidsen klasse. Ej, det løber simpelthen ned i øjnene, det sved her, mand. Men indtil videre, og indtil vi ses igen, så må I have det for sindssygt fedt. Og så ses vi bare.